Mange vil påstå, at verden er blevet et kedeligere sted at være, men er det ikke også, fordi vi har fået en tendens til bare at lade være med at involvere os i underholdning? Vi sidder bare og ser passivt til, mens andre skal gøre det hele for os. Og jeg har inviteret dig i dag, netop på grund af det. Jarl Friis Mikkelsen, velkommen til. Du har specialiseret dig i at gøre tingene lidt mere interessante. Ja, jeg mener egentlig godt, at man med ganske få midler kan gøre det hele noget sjovere. Jeg har nemlig fået et brev her, hvor der er en pige, som skriver: I sidste uge så jeg et gør-det-selv-program på 4 timer. Det var utrolig kedeligt, og nu skal jeg se programmet igen på lørdag. Hvad gør jeg? Og hvad siger du til den, Jarl? Jamen, jeg synes da bare, vi skal se programmet. Ja, lad os prøve at kigge en gang. Hvad er det for et program? Det er et gør-det-selv-program. Det hedder Krydsfiner og Bræt, og det er utrolig kedeligt. Vi skal arbejde i krydsfiner, og vi skal arbejde med bræt bagefter. Nej, det er meget kedeligt, ikke? Ja, det er utrolig kedeligt. Ja, hvad gør vi her? Jamen, der er det så, man har mulighed for selv at sidde derhjemme og peppe det hele lidt op, ved at lægge nogle små bemærkninger ind. Lad os prøve at se, lad os prøve at se det. Først bruger vi saven. På pikken. Og så skal vi også huske at bruge vinklen. På pikken. Ja. Du kan godt mærke, at det bliver noget sjovere, ikke? Lige pludselig. Ja, det løfter sig. Ja, det løfter sig. Det er helt utroligt. Det er helt åndssvagt. Må jeg prøve igen? Jeg vil gerne lige se det igen. Jeg lige se det igen, ja. Et uhøvlet bræt. På pikken. Og der kan man altså nemt få splinter. På pikken. Ja, der er jeg med. Ja. Ganske godt program efterhånden, ikke? Det er da helt forrygende. Jeg forstår simpelthen ikke. Altså, det er jo et mirakel, det her. Jo. Ja. Jamen, altså, hvad er det, der gør det? Jamen, altså, vi ved det egentlig heller ikke helt allerede nu. Vi har forsket meget i det. Ja. Og måske er det rytmen i den messen på pikken, som giver resultatet. Det er ikke noget med indholdet af sætningen? Det er vi slet ikke overvejet, men det er da noget, vi skal undersøge. Det er helt sikkert. Ja, det er meget spændende. Er der ellers noget, der keder dig? Noget, vi kan peppe op, måske? Sådan som eventyr har jeg altid været sådan lige lidt kedeligt. Ja, røvsygt, ikke? Jo. Jamen, lad os lige se et rigtig kedeligt eventyrprogram. Lad os prøve at se. Som var op til 8 timer. I et land langt borte. På pikken. Boede der engang en meget smuk prinsesse. På pikken. Ja. Hun var så eftertragtet. På pikken. At hun hver dag sagde nej til tusindvis af bejlere. På pikken. På pikken, simpelthen. På pikken, det er fantastisk. Det blev løftet, Jarl. Ja, det er ikke et dårligt eventyr. Nej, det er sgu spændende. Tusind tak for det. Det var meget derfor. Jamen, det er altid os. Ja. Og tak fordi du kom. Ja. På pikken. Det er nemlig rigtigt. Man kan også bruge det i dagligdags konversation. Ja. Noget, som helst godt kan blive lidt klichéagtigt. Ja. Der kan man godt, i stedet for farvel, sige farvel på pikken. Eller goddag på pikken. Nemlig sådan, men nu bliver jeg nødt til at løbe. Ja, på pikken. Nej, altså på min ben. På pikken. Ja, nej, min pik har jo ingen ben. På pikken. Ja. Jamen, det kunne godt have været et lidt kedeligt øjeblik. Det er ret flot. Jeg må sgu sige det. Der er noget snak, ikke? Det er sjovere på pikken, på bakken.